Bare på den fætter der. Ja, lige præcis. Okay. Det var også sådan, der er vist nogen, der skylder en lille split. Det ser faktisk rigtig godt ud, fordi der man kan lige se alle reflekserne. Du skal næsten prøve at se det her, det ser for nice ud med de der reflekser på hjulene. Det ser godt ud. Prøv at kigge. Prøv, ja, så skal du se dine sko også. Hallo, jeg skal lige prøve at starte på den der. Ja. Du skal bare lære at holde dragbremsen. Hvad siger jeg så til det, mand? Finger på bremsen. Ja, stadig ingen finger på bremsen. Kom så, Bjarke. Lad mig se. Bjarke kan godt. Ej, jeg er fandme også bare syg. Der er nogen, der er stiv, der er nogen, der er skævt. Jeg har lige op for... Derfor er det der stiv. Prøv næste gang. Prøv, når næste gang, når du ligger og leger, ikke? Jesper. Du ser den fjeder her. Jesper. Det er ikke særlig godt, når man trækker. Næste gang, du det er ikke helt... finger. Ja, stop med fingeren. Hen ude på bremsegrebet. Ja, den her. Tak fingeren, ikke? Ude på bremsegrebet, fordi så kan du holde balancen på den måde. Okay, sikkert. Det er faktisk meget smart. Du plejer at have fuckfingeren, du ved. Der er et eller andet med den der fuckfinger. Ja, jeg har med far. Sådan,